Nu er det pokkers tæt på, at vi snart skal have udløst spændingen. Ikke for hvem, der har vundet i lotto, men hvem, der har vundet kommunal- og regionsrådsvalget lige om lidt. Vi laver jo en masse programmer her, og velkommen til Svane og Mühlenberg, kommunalvalgs special udgaver. I dag her helt tæt på skal vi tale om det ganske særlige forhold, der jo er selvfølgelig er gældende i kommunalpolitik. Det der med borgmesteren. Ja. Ikke? Og det er jo et ord, som frembringer et hav af billeder hos rigtig mange mennesker, tror jeg. Hvad er det første, du tænker på, Elisabeth, hvis jeg siger borgmester? Det er jo magt. Fordi der er jo en grund til, at man slås så intens derude og har gjort det her i mange måneder, særdeles her de sidste 3 uger, om at få borgmesterposten. Fordi det er jo der, magten ligger i kommunerne. Hvor du kan sige, i Folketinget, jamen, der er det selvfølgelig godt at have statsministerposten, men du kan også have masser af indflydelse som støtteparti. Ikke? Men det er klart, borgmesteren er jo den, han er jo den, han, eller hun, heldigvis, er jo den lokale. Dem er der ikke særlig mange af. Dem er der ikke særlig mange af, men enkelte. Er jo den lokale statsminister. Og det er hele konstitueringen, som er det spil, der vil sættes i gang i det øjeblik, stemmerne er talt op. Så skal man jo finde ud af, hvem skal have borgmesterposten her. Og det er jo det, at vi ser, at de kan hoppe fra parti til parti. Ikke fordi, at de er sommerkåde, men fordi, at de går efter magten, de går efter indflydelsen. Og i den konstituering, hvordan skal vi sammensætte det kommende byråd? Eller vælgerne har sammensat et byråd, hvordan skal vi fordele magten imellem os? Det er jo det, det handler om. Det er rå magt. Og ikke? Magten er jo også vigtigere end, hvad kan man sige, nogle gange i hvert fald har vi set det, end det politiske tilhørsforhold eller ideologi. Eller fuldstændig. Og det er det jo også, fordi, tror man skal sige, at et byråd lovgiver jo ikke. Nej. De administrerer lovgivningen, som kommer fra Christiansborg. Men de udmønter. Ja. Ikke? Altså det vil sige, at rent faktisk beslutter, hvor mange skoler skal der være, hvor mange plejehjem skal der være, hvor skal der bygges hen, hvor skal der... Alt det ved I selvfølgelig også godt, hvis man ser med her. Men den enkelte, den magten hos borgmesteren, den ligger jo i at være den der politiske skråstreg administrative øverste chef i en kommune. Og der synes jeg, vi skal have et element med, fordi der er nogen, der godt kunne problematisere det og sige, at jamen, min borgmester, han er ikke særlig stærk, eller hun er ikke særlig det ene eller det andet. Og vi taler jo utrolig lidt i sådan en valg her om det der bagved systemet, altså embedsmandssystemet. Kommunaldirektører, dem er der mange af. Der er en i hver kommune, men som er øverste kommunaldirektør, og så er der så et lag af direktører for forskellige forvaltningsenheder. Ja. Det er jo, tror jeg nok, man kan sige, de bedst lønnede offentlige ansatte overhovedet. Ja. De får en hold. De har også utrolig mange medarbejdere. Altså, vores kommuner er vores største arbejdspladser. I rigtig mange byer er kommunen jo. Og Københavns Kommune er lands absolut største arbejdsplads. Ja. Så selvfølgelig, det er ikke for, at vi skal problematisere deres løn. Men den der magt, kan man ikke godt sige, at den reelle magt nogle gange rent faktisk ligger i det der lag, der ikke er på valg? Jo. Den her gang. Altså, jo. Altså, og borgmesteren tit måske bare er sådan en slags fremskudt bastion, der skal stå med en spade, og skal bygges et nyt plejecenter. Jamen altså, det kræver, man kan sige, altså vi har et system her i landet, både på Christiansborg og også ude i kommunerne. Altså groft sagt, hvis vi satte Anders And til at være borgmester eller statsminister, så ville systemet stadigvæk fungere. Altså det er jo sådan, vi kan sætte en kransekagefigur, ikke? Fordi systemet kan godt køre selv. Men det betyder jo ikke, at der ikke er rum. Altså, lad os få defineret det, fordi det er måske det interessante. Hvad er en borgmesters magtrum? Hvor meget kan en borgmester bestemme? Jamen altså, selvfølgelig under hensyntagen til det politiske flertal, han eller hun sidder på. Lige her, der bruger jeg ordet han, fordi der er altså flest hanner derude, ikke? Det er altså afhængig af hvor meget de bestemmer, altså hvor meget de giver borgmesteren lov til, ikke? Selvfølgelig kan en borgmester også komme i mindretal, men en borgmester kan ikke blive afsat, for eksempel. Så de kan bare være mindretal og være ligeglade. Borgmestre er som regel også rimelig magtmennesker. Ja.
Det er den, der siger, jeg vil godt stå i spidsen, jeg vil godt udstikke retningen her. Borgmesteren samarbejder jo også i Kommunernes Landsforening, KL. Det er jo også et vigtigt og magtfuldt organ. Så der vil borgmestrene også gerne ind og sidde. Kan man få formandsposten der? Men Martin Dam, som nu er formand for KL, som er borgmester i Kalundborg, har selvfølgelig rigtig meget skulle have sagt. Men jeg tror også, man kan sige i den her forbindelse, at borgmesterens magt ligger jo også i at agere ude i en offentlighed. Altså at være... Mm. Altså der er også meget magt i at have borgerne med sig. Altså, og den der, det har jeg i hvert fald oplevet på mange af de vælgermøder, jeg har været ude til i den her valgkamp, at der har været enkelte steder, hvor altså, der bliver talt utrolig meget, man skal lytte til borgerne. Og det er ikke kun klichéer, har jeg oplevet. Altså, det er sgu også eksempler, helt konkrete på, at okay, hvis der er 2.000 mennesker, der har givet til kende, at de ikke ønsker lokalplanen lavet om på det her område, sådan noget, så lytter politikerne rent faktisk til det. Så det der, hvad kan vi kalde det, uformelle magt, der ligger derude i, og jo også en borgmester, som hvis en borgmester er rigtig god til for eksempel at have relationer til erhvervsliv eller til kulturliv eller sådan noget, så ligger der også utrolig meget magt i det der uformelle. Men det er det politik egentlig er. Det er meget tit uformel magt. Jo, men så er der også, når vi bruger ordet bykonge, så kan det jo godt lyde sådan dårligt, men det er jo altså, hvad er en konge? Altså en konge er en, der har et rige, som kongen passer på, og det ved bykongerne, de elsker at være ude. Ja. Altså de fleste borgmestre, de synes jo ikke, altså de kan jo godt lide at klippe snore. Og de kan jo godt lide, jeg hørte et eksempel, nu skal jeg ikke nævne, hvad kommunen er, det lige meget, men en lille iværksætter, der var flyttet fra en kommune til en anden, fordi det var billigere at bo der, og som sagde, at hun i den store kommune, der kendte hun ikke rigtig noget til borgmesteren eller noget, men i den mindre kommune, pludselig så stod han, så bankede han på, og så man sagde, goddag, jeg kan se, at du flyttede her til kommunen, altså, Så kommer det kommunale selvstyre jo helt tæt på borgeren. Og det er simpelthen pointet, der ligger også noget magt i det. Meget. En lille sjov anekdote, jeg talte for et stykke tid siden med sådan en forsamling af ret mange borgmestre, og lige pludselig i den løsluppende samtale efter mødet, så begyndte de at tale om, at det var så utroligt tidskrævende, at mange kommuner, der tager alle borgmestre ud og siger tillykke til 100-årige. Ja. Når de fylder 100 år, så kommer borgmesteren, og man får brev fra dronningen, og så kommer borgmesteren ud og siger tillykke. Men der er så utrolig mange, der fylder 100 år nu om dage, så de kunne nærmest ikke, altså, det var nærmest flere gange om ugen, at nogle af de her borgmestre, og de havde også været ude for, det var den sjove anekdote, der var en, der var blevet smidt ud, fordi at hende, damen, der fylder 100, altså ikke tid til at få borgmesterbesøg, fordi hun stod lige og lavede mad til de der 50 mennesker, der skulle komme, og spise lidt hver dagen. Så, og det var også bare et element af det. Forskningsmæssigt, så har man sådan på det politologiske fine niveau i nogle år talt om det der med, at der er hard power, altså hård magt, som er det, som det administrative system vil. Ja. Og så er der det, der hedder soft power, altså blød magt, som er det der, det uformelle, hvordan man udøver magt igennem overtagelse, igennem uformelle fora, igennem relation. Og det er jo der, hvor jeg vil i hvert fald sige, at den dygtige borgmester er jo den, der både forstår og agerer i den hårde magt absolut. Med sin dygtige og veluddannede djøf-direktører, og så samtidig evner at få skabt en relation til befolkningen, både erhvervsliv og kulturliv og alle os andre. Ja, og det er også den dygtige borgmester evner jo også at råbe offentligheden op på tværs af landet, ikke? Altså Vestegnsborgmesterne, vi havde Hernings Lars Krarup, der fik det også fra Venstretoppen op på et tidspunkt. Ikke? Altså, de kan stille sig i spidsen for et mere folkeligt oprør. Ikke? Og jeg tænkte, jeg sad sådan en, da jeg kiggede, det var så nede på Lolland Falster, hvor det har været borgerlister, der har været der siden 90'erne, hvor Socialdemokraterne de simpelthen gled i magten dernede. Og jeg tænker da også, hvis man havde hørt lidt mere på dem, dengang de talte om det, som ingen andre ville kalde udkant, så kunne det godt være, at man havde løst nogle problemer lidt før. Der er ingen tvivl om, at borgmesterposten er sindssygt vigtig, og det er også derfor, at vi ser det drab i de slagsmål, som vi ser på natten efter valget. Ja, lige præcis, de skal jo vise det allerede nu. De skal jo vise allerede her på den første nat og de første dage, om de kan både den hårde og den bløde magt. Fordi du skal jo både kunne få andre med dig, men du skal også være klar til at gribe magten, når den er der. Ikke? Altså,
stopper vi igen. Ja. Nu igen snakker vi og snakker vi og snakker vi. Og det er jo, synes vi i hvert fald interessant. Det er jo ikke sikkert, at I gør det. Håber vi, I er kommet hertil. Men det læg er præcis... mærke til det. Prøv at lægge mærke til det. Altså når, fordi de her konstitueringer, ja. Det er faktisk noget af det mest spændende politiske, vi har her til land. Så læs jeres lokale avis, fordi jeg ved, at vores kolleger, de vil gå dybt ind i det. Og hvis man har en rem af den politiske hud, som vi har, så er der altså guf i de kommende. Og så skal man måske også bare, jeg ved godt, det er sådan en underlig ting at sige, men altså ligesom i fodbold, så skal man også gøre hinanden gode. Mm. Altså, vi kan også godt selv som borgere være med til at spille vores borgmestre og vores lokalpolitikere bedre, end de er, hvis vi rent faktisk vil den der dialog og vil tale sammen med dem. Nå. Det vil vi, og nu, jeg vil sige, de vælgeveder, jeg har været ude til, jeg har været så utrolig velbesøgt. Og det har jeg også hørt fra andre. Så det der med, at danskerne ikke går ud. Stop den. Det er en skam, og det skal vi også gøre med den her udsendelse. Ja, det er næsten en skam, der ikke er... Kan I have en rigtig god valgdag alle sammen. Tak for den gang.